Og Buster, hvad er det, vi skal i dag? Vi skal prøve at komme over på Rådhuspladsen og fange nogle Gigantamax Pokémoner. Skal vi gøre det helt alene? Nej, vi skal have flere med. Og så vidt vi så en Gigantamax sådan en her i. Det er rigtigt, vi skal se, om vi kan fange sådan en kæmpe Gigantamax Pokémon. Enten en Charizard, eller hvad er det ellers, vi kan fange, Buster? En Venusaur eller en Blastoise. Og hvor mange mennesker tror vi, der dukker op? 237. I går har der i hvert fald været rigtig mange, der havde samlet ind på Rådhuspladsen for at fange nogen. Ikke? Ja. Sådan 150-200 mennesker eller sådan noget. Så det skal vi prøve i dag. Ja. Men først skal vi Købe nogle ting til vores tur. vi skal ind og købe noget proviant, nogle snacks. Vi fik købt nogle snacks, og nu er vi over på Rådhuspladsen til at kæmpe nogle Gigantamax. Men jeg mangler stadigvæk lidt MP til at kan klare en. Ja, så vi kan starte kampen, ikke? Ja. Nu mangler 150 eller sådan noget, ikke? Men det skal vi nok finde på vejen, må ikke? Ja. Svar på dem. I hvert fald fra den fra 2024. Det var bare en, der sagde, at det kan også være, det har været bare. Nå, det regner helt vildt udenfor. Så vi har lige gjort det stop hvorhenne, Buster. McDonald's. Ja, vi skal først mødes om en halv time, ikke? Så vi håber, det stiller lidt af den der. Vi får lige en burger imens. Så fandt vi ind til Rådhuspladsen. Jeg går lige lidt tættere på, så man kan høre, hvad du siger. Vi fandt ind til Rådhuspladsen. Ja. Og vi har fundet vores gruppe. Ja. Prøv at se, hvor mange mennesker der er indtil videre. På trods af regnvejret. Og mange flere om bagved, og der kommer flere til. Og der er stadigvæk 10 minutter endnu, før vi starter. Så det bliver spændende. Der kommer sikkert rigtig mange flere. Ja, jeg tror, vi får en Gigantamax i dag. Det tror jeg også. Det tror jeg. Det tror jeg også. Og Buster er i fuld gang med en kamp. Bare blev ved, Buster. Hvordan ser det ud? De er fandme svære. Bare spil videre, Buster. Ja, ser ikke særlig godt ud, Buster. Jeg tror ikke, I får den, desværre. Vi har lige vundet over dem en gang. Det fik vi ikke optaget. Så er vi færdige for i dag. Vi har været i gang en time. Vi har kæmpet mod en del Gigantamax. De var svære, ikke? Ja, vi kæmper mod 4. 2 af dem flippede. Og 2 løb væk. Så må jeg se, hvad du har fået på telefonen? Jeg får en Charizard. Og vi holder lige her, så jeg bedre kan se. Må jeg se? Charizard. Og så Og en Blastoise, ikke? ja, det var den, jeg allerhelst ville have. Så nu har vi 2 Gigantamax Pokémoner. Ja. Det er mega sejt, Buster. Og prøv at se. Det er gruppen herovre. De er stadig i gang. Vi snakkede om lige før, at vi var 170 mennesker, der dukkede op i dag. Det er med mange. Så, men vi har ikke mere MP, så vi tager hjem nu, ikke, Buster? Ja. Det har været en fed tur. Ja. Og det var også dig, der fangede dem. Ja, det var mig, der fangede dem alle sammen. Jeg glemte lige det allervigtigste på turen. Husk, det gør mig rigtig glad, hvis I bare like og subscribe. Og så mere